med slidte sko på, kysser pander farvel, sparker sagsbehandleren ned ad trapperne og får håndjern på. Og sådan bliver lam og kebab skiftet ud med Mortens and med æble og sviskefyld. Og dig, du bliver en æsel, en ægte vaskeæsel. Dig, du taler en gebrokken dansk og en gebrokken arabisk. Dig, du havde en social arv, nu du har to. I den her land, hvor øl er billigere end vand, så hvem er du, din fucking perker med bukser i strømper og H2O-sandal? Her min historie. Diskuter den med sukkerknald og kaffe i jeres mælk.